haft en venner, amigos og de er kosmisk, etnisk igen. I aften vi har en rigtig, rigtig meget spændende gæst. Mit navn er Kusari. Ja. Jeg kommer fra Etiopien. Hvordan du har det i samfundet, og arbejder og studier og sådan, er det det? Det har været meget svært i starten. Ja. Når man ikke har familie, og man ikke har venner, og man kender slet ikke de mennesker, der er her, og ny tradition, ny selve værd. Ja. Og jeg kom til Danmark, der var i november måned, og det eneste, jeg kan huske fra Danmark, det var koldt vejr. Ja. Det tog mig 5-6 år for at finde ud af, hvad jeg skal lave med mit liv i Danmark. Har du nogen danske venner med sammen? Ikke rigtigt, men jeg har en meget sød klassekammerat, som jeg har gået i skole sammen med nu. Er det svært at lave venner med danske, eller de dejlige er langsomt til at komme og være sammen med? Jeg har mødt, som er meget sød, og som jeg snakker sammen med stadigvæk nogle gange telefonen. Så der findes også noget, som er, som kan give en dårlig oplevelse, yeah. Som har givet mig en dårlig oplevelse om Danmark. Okay. Holder du meget til indvandrere eller udlændinge venner? Har du også? Jeg har nogle venner fra mit land, som snakker meget på telefon. Men ikke så meget. Først du gør. Okay. Jeg har ikke rigtig venner. Ja, men det kan jeg også forstå. Det her er heller ikke. Jeg har ikke nogen. Jeg har heller ikke nogen. Har du nogen dækket? Nej, ikke rigtig. Det er snart 10 år. Altså, men jeg har ikke nogen venner. Som jeg har sagt før, jeg er alene, og jeg er bare en enkelt. Og sådan. Hvis jeg har lyst til at være min ven, ring til mig. Ja, vil du høre, vi springer igen til Etiopien, og så vi spiller lidt musik, og så vi kommer igen til Jerusalem. Jeg vil selvfølgelig snakke lidt mere tradition og education, uddannelse og arbejde og alt muligt. Vi kommer om lidt, og vi kommer en video her. Hvornår kommer det? Nu. Wa
في بلدي